bare. Jo, jeg starter, du. Jamen, når det så er sagt, så kunne jeg da godt tænke mig at sige hej. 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 Jeg har, jeg har fanget et dyr. Han har fået et dyr. Hej. Nej. Det er ikke gæk til dig. Nej, men det, jeg tænker, at vi kalder ham Anton. What? Anton? Er du gerne med at hænge ham, eller hvad? Jeg kommer lige. Ja, jeg regner med at hænge ham. Hvad skal jeg... Nej, nej, jeg mener det ikke, Anton. Det er gas, du... Ja, du er sat fint. Ja, jeg tænkte, at I ville hænge ham. Bare lige for... Nå, vi har lige været en tur i... Bare lige for at understrege det. Ja. Ja. Vi skulle lige vise lidt rundt her i landet der, fordi der er ikke rigtig nogen af, altså Gags og Maja og, jeg ved ikke, ja, Proms, har du spillet sådan Minecraft siden sidst, Mr. Proms? Ikke siden Minecraft, nej. Nej. Men altså, det er jo... Hvorfor man ikke hørte det derovre? Det er lidt vigtigt at sige, at det er jo ikke GH, det her. Nej, det er ikke. Nej. Og det kan da godt være, at det er alle, der sådan var med i GH, der sådan er her og sådan noget, men det har ikke noget med noget at gøre. Men det er bare, du ved, vi savner lidt at spille Minecraft og sådan noget, så kunne vi gøre det sådan. Hvor var det ham, der Anton var inde? Jeg står lige bagved dig. Bag dig. Nå, for satan, mand. Det er sgu da Anton, mand. Ja, det er det, jeg siger. Hvordan ser jeg ud? Nå, for helvede, mand. Hvordan ser jeg ud? Han har sgu da også et navn. Man kan ikke se sig selv, når man kigger ned, Maja. Hvordan ser jeg ud? Tryk F5 to gange, Maja. Hvordan ser jeg ud? Hvorfor er der egentlig nogle refleks i spejl? Jeg tænker, at vi forbereder lige den der Maja-mur med det samme. Ja, ja, ja. Det er refleks i spejl. De burde faktisk lave reflekser i vandet. Men okay. Du kan jo installere et shatterpack, så får du jo genspejling i vandet. Reflekser vil du jo selvfølgelig have, men genspejling kan du få. Genspejling kan du få, reflekser, det er noget, du altid har jo lidt, kinda. Ja, måske. Måske ikke, når du står siger op. Siger du, jeg er bleg? Når du er vågnet? Ja, det var det, han siger. Bleg? Du kan faktisk blive væk i en snestorm, hvis det skulle være. Se, det var en refleks, Maja. Ja. det var en refleks, ja. Ja, desværre, jeg vil sige, du har nogle dårlige reflekser. Shit, du er fucking bleg, eller hvad? Fucking bleg, hvad? Fuck, hva'? Jeg har ingen anelse om, hvad vi skal finde på lige nu. Jeg har en håndbog. Jeg kan ikke sådan håndbogen fremme, ja. Altså, det kunne godt være en guide til, hvordan man spiller Minecraft ud. Maja, hun ved jo ikke. Nej, men jeg synes lige, at Gixen, han er jo tidligere borgmestererfaring, så det kunne godt være, hvis vi skal prøve det. Må jeg gerne se, hvordan ser jeg mig selv? F5, det kan jeg ikke. Du kigger ned, og så drejer du rundt. Bare sådan her, Maja. Sådan her. Du kan bare gøre sådan her. Det virker, jeg har prøvet. Du skal gøre det hurtigt. Jeg skal lige situationer, og jeg vil sige, at jeg har lavet en lille projektliste. Ikke relativt til borgmesterindsats, eller GH, eller noget mere. Mere relativt til gruppens overlevelse. Hvorfor snakker jeg på en hånd? Hvad gik det der ud på? Hvad var det? Vi har fundet en sommerfordrer, kære Brian og Benny. Ja, det er jeg også. Jeg har fundet en mere. Babyen sover. Nå, ja, bevares, ja. Ja, vi har fundet en zombiesporter, så man skal kunne grave ned, så vi kunne få en farm. Ja, fremhånd til min farm. Men det rykker tættere på. Med en gæks. Ja. Jeg er fordi jeg har fundet en til, så vi kan få to. Ja, dobbelt effektivitet. Jeg har kontrating. Men skulle vi så ikke gå, i stedet for sådan noget creepy... Vi så ikke gå, jeg har kontrating. Men prøv lige at vise mig, hvordan der spawner er. Eller også... Jeg lader for enden af den der lange... Man vidste det. Du skal hoppe, og skal du trykke på space. Jeg så ikke, der var et hul. Nej, jeg sagde det jo. Pas på hullet, ikke? Jeg vidste mig at hoppe i den, ikke? Det var fordi, den der primary gang, som Promic har gravet, ikke? Der gravede jeg på enden, og så var der sådan en stor lægepøl, og så var der så en zombiespawn der, så der var også en... Vi har jo forberedt det, Benny. Vi har jo forberedt det. Ja. Forudset det inklusive problem med mangler indhold, så jeg har fundet på, de har jo været i gang længe, dem her. Dernede. Ja, vi har været i gang i rigtig længe, Maja. Halvandet døgn. Lad mig se. Nu er det lidt nærmere her. Døde du ikke af det her? Der var en stige, så den greb mig.
hvis du lander oven på stien, så dør du. Hvad for en tid er stien til? Okay. Ja, der er en spawner her. Det er ikke den, som jeg har fundet. Nej, hun er lidt aggressiv. Jamen, jeg ved ikke, hvad hvordan, hvordan kommer vi op herfra igen? Okay. Tager samme vej. Ja, det er eventyr, Brian, i sig selv. Det er sandt, det er sandt. One way in, no way out. Så her står den gule grill, jeg ønsker at få rykket op min lejlighed. Der døde Maja. Det kom bag på mig. Det kom sgu bag på mig. Prøv at høre, jeg var lidt jeg sige, jeg dør jo. Jeg dør jeg tager dine ting, så kan jeg lige slukke, når du kommer hen. Jeg vidste, jeg var lige ved at sige, at jeg kommer til at dø heroppe dernede, men I snakkede. Jeg har ikke vidst det, Maja. Vi vidste jo godt lidt i forvejen, Maja, så det er okay. Vi alle sammen vidste det jo godt, altså. Jeg har alle dine ting. Det er jo ikke nyt. Jeg tænkte umiddelbart, at vi kunne tage og grave fire chunks ud omkring den her, så vi har du ved, et sted, hvor vi kan lave en spawner. Ja. Hvorfor laver man ikke hele vejen op? Altså, hvem er det, der laver det design? Vi løber tage for materialer simpelthen, og så glemte vi det sgu lidt der. Banken stige sammen her. Ej, Maja, du skal jo lande i den anden side for helvede. Ja, men det er ikke så meget. Jeg skal også bange stigen. Men hun har jo ikke haft et testforsøg, så hun aner. Så skriver hun det igen, mand. Hold mig. Jeg vil gerne, kan vi få en F-count på? Skal jeg ikke fange stigen? Altså, du skal lande ved siden af. Skal man ikke fange stigen? Jo, ved at holde dig væk fra den. Du skal ikke fange den, du skal bare være på den rigtige side. Du skal bare være på den rigtige side af hullet. Modsat side af stigen. Ja, du skal ikke gøre noget, du skal bare lade dig falde på den rigtige side. Okay. Ja, men jeg er i gang med at få stigen op til dig. Ja, så der er det. Arh, det er noget næsten hele vejen op. Nej, det er dejligt. Ikke sådan, nej. Og nu vil jeg så gerne prøve, Brian. Jeg kan grave op fra andet, for det ikke nemmere. Nu er det en polisdag, du. Nu skal hun prøve selv. Hvordan hænger jeg fast i stigen? Du skal bare give slip. Ej, Maja, nu må du kraftede med. Så gør den ikke noget? Nej, den skal vi ikke. Og der kom death count på. Ja. Den tæller sig først nu af. Jeg kommer op til den. Ja, men så er jeg bare lige, du ved, så. Nå, så passer jeg skal lige... Kan du lige have dine ting, Maja? Baby. Måske lige... Nå, så du skal... Okay, jeg smider bare dine ting. Så er katten på igen. Det er ikke en. Ja. Du skal holde op med at græde, Dick. Jeg er bare sulten og træt. Jeg er ikke træt. Jeg har ikke sovet i et år. Ikke har levet i et år. Ikke. Åh, helvede, mand. Og det er mig, der skal have pust. Ikke. Hun klipper alt muligt. Prøv at høre, den dejlige kvinde, hvad skal hun dog? Og jeg er slamt af, Eva! Bare så slamt af, altså. Jesus. Kom, jeg synes bare, du skulle lade turen gå sin gang der. Nej. Det men kunne du, være smukt for mig, der fik siger godt. Siger du fire chunks rundt om spawneren? Det er i hvert fald meget plads. Fire chunks? Det lyder lige for meget. Det lyder lige for altså, meget. Fire, ja. Fire blokke ud, mener du ikke? Ikke chunks, vel? Ja. Ej, for satan. Jeg kan høre, at det ikke er sådan. Jeg mener altså, business, hun finder sig ikke hvad som helst. Det er meget godt at høre. Gud over Brian jo i hans optagelse. Det er helt larmer sådan. Det går nu nok. Det er jo sådan, det ikke er. Det er jo... Ja, det er jo ikke. Er du værk? Er du værk? Er du værk? Hvor er det rundt dernede, eller larmer? Fuck. Maja, du skal jo ikke klemme hende til at være stille. Det er ikke nemmere at bare en her. Og hvad tænker du der, Mr. Giggs? Op fra og ned, i stedet for ned fra og op. Jeg tænker, det bare det. Fuck, mand. Og det er Maja. Og grave hele lortet ned. Ja, sådan der er helt clean. Og så lave noget spawnerværk. Altså, det, eller du siger, det er, at du vil grave et kæmpe stort hul. Er det, du siger? Vil du grave et hul? Er det, du siger? Er det, du siger? Det skulle være lidt voldsomt. Ej, det er det også. Hvad for noget? Ja, jeg hiver lige mig i svingdøren. Sådan. Nå. Og den. Ah, skål i måtter. Ja, skål. Ja. Skam. Jamen, okay, så hvor langt ud vil du have den? Jeg ved ikke, Brian. Det er sgu da dig, der er ekspert for helvede. Jamen, jeg bruger aldrig zombiespawner til noget som helst. Jeg kan ikke bruge det til en skid. Men det kan være, at jeg jern. Jo, men det er med ikke særlig meget. Altså, du laver jo bare en jernfarm, og så... Men kan vi flytte den? Kan vi ikke flytte den på en eller anden måde? Nej. Nej. Ja. Det er vanilla. Men det, altså, vi kan jo flytte zombierne, men så skal man bare have sådan et AFK-spot, hvor der er en, der kan stå AFK, og zombierne så bliver flyttet med vand, og så transporterer vi dem derhen, hvor vi gerne vil have dem.
Jeg har et par smurf accounts i Minecraft. Ja, det er det. Så kan man bare låse det menneske, de bare står der og perma. Jamen, det ved jeg ikke, Brian. Det er din episode, du tårholder. Ikke? Ja. Bare så længe siden, jeg har optaget. Kom nu. Ja, vi andre jo heller. Det er dejligt, som at starte det her projekt, jeg ikke. Hvad er det, jeg gjorde? Du kom og sagde, at vi skulle tvangs, du ved, fællesskab og lave det her sammen. Nu begynder jeg også. Så er det. Okay, mit overbrug slår mig ihjel, mand. Klokken er 11:30 om natten. Sidder og skriger som en baby. Jamen, har du fået nye unge igen, hvad fanden er det? Kraftedeme være nok, man hører jo som et svin dernede og laver børn i vildskab. Man skal da motivere, når det skal handle. Jamen, hvis du synes, det er noget lort, Brian, hvad fanden skal vi så lave? Nej, det er jo fint nok, man kan godt, altså, du ved. Men skal vi lave kæmpe mine? Får du heller det? Altså, det er bare ikke så brugbar, sådan en zombie farm som sådan, jo. Altså, jo, det er sådan øvrigt, hvad for noget? Krig. Du greb med ansigt. Men det vi kan gøre, vi kan gå ned og lave en kæmpe stor industriel mine i Nether, så vi kan få fat i det der hemmelige pis. Det er en fremragende idé, men altså personligt, så vil jeg helst forlade mig. nej, hun stod alene til dernede. At Maja har nu fået første death. Det er officielle tal. Det jeg synes jeg er meget værd. Så en god idé af FK dødsfald der, det kan sgu noget. Ja, det er det bedste måde at dø på. Men det ville næsten være bedre at lave en creeper farm, og så få lavet en masse gunpowder, og så få, du ved, banket en masse TNT dernede, og så lave sådan en TNT farm dernede. Jeg så sådan en mega smart maskine. Sådan en tunnel borer. Hvor, ja, lige præcis. Det kan man godt lave. Det kan jeg bygge overhovedet. Og lige, hvad er det for noget? Det er basically bare en maskine, der duper TNT'en, og antænder den, og skyder den frem, og så... Ja, så springer TNT'en sådan lige præcis langt nok væk fra maskinen, til maskinen ikke dør, og så kører den videre til næste skridt, ikke? Ja, det skal vi bare bede om, det der. Kaste TNT. Brian, det skal vi bede om, det der. Ja, jamen, du skaffer mig bare lige 1000 slimeblocks, så laver vi den. Jeg vil sige, så har vi da et goal, altså. Nej, vi skal bare finde altså en slime, altså... Jeg synes, Hvorfor lige præcis 1000? En slime chunk, den er sådan prima... og finde ret hurtigt. Men det skal det være, fordi den skal være kæmpe stor, Benny. Det er simpelthen bare derfor. Det skal simpelthen være mega stor. Ja, nu spørger jeg måske dumt, ikke, Brian, men hvordan... altså, udover at få dem for slimes, hvor finder man så... Nå, altså de der flyvende øer, eller er det kun på modded Minecraft? Det er i modded Minecraft. Hvad er det, han snakker om? Ja, man snakker om det der, hvor man kan lave sin egen natur. Du ved godt, de der flyvende øer, det er ikke... Der er de der flyvende slime øer. Jeg kender sgu ikke noget til nogen flyvende øer. Ofte ikke nogen bajer, men jeg har været i flyvende øer. De slimede, har jeg hørt, de der flyvende øer der. Så det var de slimede flyvende øer. Så det har jeg engang været kæreste med. Ej, det var en slimede sol. Nej, vent. Ah, okay. Det er okay. Okay. Godt og igen, ikke? Godt og igen, ikke? Altså, hvad fanden er det egentlig, vi laver, hvis vi ikke gider bruge det? Nå, jamen, vil du få lavet en firkant? Bare pickaxe, ikke det her? Altså, jeg kan jo sige, vi har gravet hul, ikke? Nej, det har vi ikke, fordi der er stadig tag på, så vi er jo bare... Vi har lavet et rum. Ja. Gravet rum. Konstrueret rum. Så er helt episode, at vi har i jorden. Det er fedt. Det er kommet til at grave et rum. Nej, og rum i jorden. Lad os have konstrueret rum. Vi veksler over med trænermænd. Nej. Så får du lidt, og du får også lidt her. Ja. Der gaver til alle. Ja. Nej, vi skal ikke ud. Sådan der. Ja, nå, ja, tak for det, ikke? Vi ses og sådan noget, så. Det er godt. Ja, så vi kommer ned. Okay. Men vi har så også snakket om, at det her, det bliver ikke sådan noget med, at vi nødvendigvis skal optage sammen alle sammen. Det var meget svært for mig at sige det der. Men så der kommer nok til at blive... Jeg ved ikke, om I kommer til at streame ind fra sådan noget? Altså, jeg spiste et år, mens DG, han var, ja, han var AFK for at spise, og vi så ham aldrig igen. Ja, nej, men det er jo fint. Fanden var jeg bare lidt streamet en time. Jeg sagde, så streamer jeg lige en times tid, så har du tid nok til at få noget at æde og sådan noget. Ja, vi så ham aldrig.
Så fandt han jo sikkert så med sit slummertæppe og en god bog. Eller noget. Ja, ja, du ved, jeg så lige med hverdagsæt. Det skulle lige mor for idé. Det er en transkription til se og høre. Ja. Det var mit specielt, min fucking farm. Så er det så dejligt, så jeg kunne tænke, at det var en god måde. Jeg var blevet i pibe, og så fandt jeg så det. Fordi jeg er en hverdagsæk, der er flet til at bække. Jeg streamer som sagt herindefra, jeg går sammen med Gex. Ja, ja, jeg streamer i dag. Så hold øje med gutternes Twitch og streams, og hvad fanden I nu, hvor I streamer hen, hvad jeg sagde. Tak, det er så sødt af det. Tak for tjernet, Brian, det var pænt. Og lille mig, stakkels mig, nu har hun jo ikke til slutningen, fordi Eva græder, men... Sådan er det, men hun er jo også sød, ikke? Altså, hun kan jo godt, ikke? Vi sætter en Maja-mur op, det gør. Ja, det er vi nok nødt til. Men vi snakkede også om sådan om at flytte os sådan lidt ud, og så du ved, lave nogle områder, eller sådan lidt afstand, og så lave en netherhop og alt muligt lækkert. Det kommer til at tage en helvedes lang tid, det her, og det er pissegodt, for så skal vi banke en masse video ud, fordi, som Gekson sagde på sin optagelse, vi mangler jo penge. Og det er jo forkert. Ja, det er ikke. Vi skal bruge det AdSense, ikke også? Og så lige for... Stop med at være færdig. Kan I stoppe med det? Stop med at være så færdig, for helvede. Ja, du har jo guldsko. Nå, for helvede, så er der lort. Jeg har, der står gå altid sidelæns her. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det er ja, det er noget pis. Jeg ligger på her, ikke? Og hej.